Vi står her med Sara fra Niels Steensens Gymnasium. I vandt kredsfinalen i dag. Du startede ude i marken og kom ind som målmand, da jeres målmand blev skadet. Hvorfor var det lige netop dig? Jeg tror, det var fordi, at jeg stod sidste år også, der stod jeg på mål, og så tror jeg, jeg var sådan backup for holdet, ja. Hvis der skete noget med vores målmand. Er du daglig målmand? Nej, jeg har gået til håndbold, hvor jeg stod på mål. Så. Ja, okay. Så går I ud i strafmarkturnering, og der fik du en helterolle. Du tog 2 ud af 2. Er det noget, du havde forberedt dig på? Nej, altså jeg læste den bare i øjnene, og så tænkte jeg, at nu tager jeg den side, og så tog jeg den, og så var det bare den side. Ja. Hvad så? Skal du stå nu, når I skal spille til foråret, eller? Det tror jeg ikke, men jeg vil helst spille ude i marken, men hvis det er det, som vi gerne vil have, så gør jeg det. Ja. Tak skal du have, og tillykke med det, tak. Og held og lykke fremover.